Hvis man vil lære noget om Marokko, så skal man rejse derned. Og især for marokkanere, der er født her i Danmark, de skal rejse rundt i Marokko for at lære deres land at kende, før de begynder at fortælle noget historie om Marokko. Hvis man ikke har set sit land, og hvad der foregår derinde, så kan man ikke fortælle noget.